kamp. På 3 minutter nu er første halvleg. Stadig 0-0. Skal vi have et mål her inden halvlegspausen? Platini. Hey. Der så vi eksempel på Platinis udsøgte sparketeknik. Bolden tog opstanderen. Lander. Gerard. Ja! Et fantastisk langskud fra nummer 21, Rath, bringer Sovjetunionen foran med 1-0 her, hvor der er spillet næsten 9 minutter af første halvleg. Vi skal det gentaget der. Afleveringen fra Bedanov til nummer 21, Rath, og uden chance for den franske målmand, Joel Bat. Platini igen. Videre til Chérez. Og så pludselig Fernandes helt fri, og der er mål. Luis Fernandes har udlignet for franskmændene efter en dejlig aflevering. Vi ser det gentaget her fra Chérez, der finder Fernandes, der pludselig er helt fri inde i det russiske strafsparkfelt, hvor markeringerne for et gang synes svigter, og ingen chance for målmand Desailles. Luis Fernandes har